Når dit batteri er tomt eller tæt på, så er det der, hvor at energien den hurtigst kan optages på det. Det vil sige, at hurtig ladehastighed vil få procenter på dit batteri, og langsomt som det bliver fyldt på, jamen så bliver din ladehastighed altså også langsommere og langsommere. Og det er blandt andet også derfor, at man taler om opladning på farten fra 10 til 80%. Og du kan som tommelfingerregel sige, at de første 80%, jamen de så lige så lang tid, som de sidste 20 gør. Og det er derfor, at man på lynopladere sjældent lader fra de sidste 20% fra 80 til 100, fordi det tager simpelthen for lang tid. Du skal derfor altså ikke være bekymret, hvis du kommer hen til en ladestander, og du kun lader med eksempelvis 100 kW, når din bil kan optage 150, som du kan se på faktabladet. Jamen, så er det altså fordi, du måske har mere strøm på, end det kræver for bilen på det tidspunkt, hvor at den peaker på sin ladehastighed.